I dag kunne jeg godt tænke mig at vise jer, hvordan man laver en TNT minevognsfælde. Og ja, I kan lave dem alle steder på den her. Den bruges ikke så meget, men ja, hvis man kender Minecraft godt nok, så ved de fleste nok også godt, hvordan man bruger dem, hvordan man laver dem, og hvordan man kan lave dem bedre, og hvordan man kan lave dem på andre måder, hvis man altså kender Minecraft godt nok. Godt. I finder et tomt sted. Og grunden, jeg fjerner sneen, fordi det irriterer mig tit. Kan nemlig ikke få den til at gøre nogle forskellige ting. Godt. Så siger jeg. Så står her. Skal den være. Fjerner lige sneen her. Så skal I så have for det første. Vi skal ikke have en seng, og heller ikke en kylling. Men I skal have en minivogn med TNT, en rødstensfakkel, et spor og et strømspor. Så tager I jeres strømspor, sætter hele vejen hen, og lad være med at sætte i hjørnerne. Bare ikke godt råd, fordi så virker det nemlig ikke jo. Fordi at et strømspor kan ikke dreje, og det er det vi så skal bruge vores hvad det hedder. Det er det vi skal bruge vores spor til, vores normale spor. Det var lige fuldstændig ud af hovedet. Men godt. Så sætter jeg dem så tænker jeg. Så sætter jeg spor i hver hjørne. Godt. Tager jeg rødstensfakkel, sætter i hver hjørne, de to af hjørnerne. Tager jeres minivogn med TNT. Men det kan ikke, hvis I laver sådan kæmpe stor, så behøver I ikke bruge dem her to. Så kan det jo være, at I skal bruge alle 4. Så kan det være, at I skal bruge flere hjørner. Altså alle 4 hjørner. Eller hvis I nu laver en til en eller anden mærkelig kant. Som jeg ikke lige. Så højre klikker I på den. For gange. Jeg ved ikke hvorfor. Her. Nå, så kører den så. Wow. Så sprang det i luften, så I det? Kaboom! Men så skal jeg bare passe på, at I ikke kommer til at se 2 af dem der minivogn. Men så er det så meningen, at man går ind i den, siger det kaboom. Men man kan så også bare lave det sådan, at der er 2, der springer sammen. Som det var så det, jeg viste i den her. Fordi jeg gider ikke dræbe mig selv, hvis jeg nu er survival. Men heldigvis var jeg kreativ, men stadigvæk. Så det var sådan set det hele herfra. Så ses vi.